Er du den sejeste Mikkel Trier-fan, så skynd dig ind på det øverste link i beskrivelsen. Der er en masse sejt merch, som bliver revet væk. Hvis man køber, får man min autograf med, så skynd dig, før det for sent. Det er det øverste link i beskrivelsen. Jeg er lige slået mig ned i en landsby her, og jeg har de bedste beboere med mig. Og når jeg er jo prøver lige at se mit hår. Det er fordi, at jeg ved ikke, om I så min sidste video, hvor jeg var til frisør, ikke også? det, det er faktisk en mega griner video, så efter den her video, hop lige ind og se den også. Men det var hvor, at Emil, han gjorde alt muligt ved mit hår, og han klippede mig faktisk også helt skaldet og sådan noget. Men det her look her, det er jeg faktisk begyndt godt at kunne lide. Sådan øh, forskellige farvede hår her, så ja, det, det har jeg lige i den her video i hvert fald. Men i hvert fald, så synes jeg lige, at I skal se her. Fordi jeg har en sindssyg mission. Nej, nej, nej. Misser, misser. Nej, nej. Jeg havde fanget en sort misser. Og nu er den sluppet ud. Det var den, jeg ville vise jer. Nå, okay. Men jeg har en sindssyg plan i dag. det kan godt være, at den virker lidt vild. Men det er fordi, at jeg skal prøve og se, om jeg kan hoppe ind i hovedet af Emil, og se, hvad der er derinde. Altså, det, det er jeg faktisk ret nysgerrig over, og så skal vi prøve at vi kan bo inden i hans hoved, og jeg har en plan for, hvordan vi kan gøre det, fordi Emil, han er faktisk inde i den her verden lige nu, og han er over ved sin base, og det vi skal bruge, det er faktisk de her tre enderpads, og vi skal bruge et kompas, og Se, der er nemlig spor hele vejen fra landsbyen over til en space, fordi så kunne vi finde hinanden. Øh, ja, det er fordi, vi er ret dårlige til at finde vej, så ja, okay. Men så skal jeg bruge det her kompas her, plus så skal jeg bruge de her enderpulse, nemlig til at kaste på ham, når det er. Og så gerne ramme ham lige i hovedet, så vi ender med at hoppe derind. Så øh, det her, det bliver mega, mega grineren og øh, venner. Inden der vi går helt i gang, ikke også? Inden der vi går fuldstændig helt i gang, så øh, vil jeg lige hurtigt minde jer om, at der jo er en giveaway i gang lige nu. Du har mulighed for at vinde 200 på event. Vi, vi hopper lige den her vej, mens. Du har altså mulighed for at vinde 200 kroner, og du skal kun gøre en ting. Den eneste ting, du skal gøre, der efter den her video, og at hoppe ind på min øh, reaktionskanal, min nye reaktionskanal, som jeg uploader videoer på, hvor jeg reagerer på forskellige videoer. Hop ind på den kanal, og subscribe til den. Okay? Du, du skal bare subscribe til min reaktionskanal. Det er det eneste, du skal gøre. Så kan det være, at du vinder 200 kroner, okay? Og øh, ja, I skal sidde bare hoppe ind på det øverste link, når det er, at øh, I har set den her video. Så øh, altså, hop lige ind og gør det. Øh, øh, subscribe det lige til min kanal. Nå, okay, venner. Vi skal altså den her vej, og jeg tror at snart, at vi er der. Det, det, er ikke særlig langt fra, fra der hvor jeg bor i byen der i hvert fald Det burde være lige derovre Så øh, ja det her det bliver altså mega mega crazy Det er <laughs> øh, Ja jeg har ikke rigtig prøvet det før Jo jeg har prøvet jo jeg, jeg har prøvet at blive spist af Emil før Det var lidt uhyggeligt Men at være inde i Emils hoved Altså jeg, jeg, jeg er ret sikker på at der ikke er en hjerne derinde Er I ikke også sikre på det? Der er ikke en eneste ting inde i hans hoved Det er helt Der, der er ingenting derinde Det, det tror jeg <laughs> Okay, lad os se her. Øh, der, så, vent, var det ude i ørkenen, han boede? Jeg synes ikke rigtigt, jeg kan huske det. Nå nej, okay, han bor derovre. Ja, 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 okay, lige efter den der, tror jeg, hvis der bor. Det er fordi, vi skulle lige igennem ørkenen her. Ja, yeah, prøv at se der. Han bor derop, og øh, det er der egentlig en grund til. Han har lavet sådan en parkour hele vejen op til hans base, fordi så altså, er der ikke nogen zombie og sådan noget, der kan komme derop. Og ja, han troede egentlig også, at jeg ikke kunne komme derop. Men det kan jeg altså godt. Inden det vi går helt videre med det her, ikke også? Og jeg kan godt sige, at det går helt galt til sidst. Så sørg for at se hele videoen igennem. Så vil I hurtigt nævne dagens subscriber. Og i dag, der er det Holger, som skriver, har soppet. Og Holger... Tusind, tusind tak Altså det gør mig så glad at I subscriber Det er jo også helt gratis for jeg at gøre og jeg kan se at der er mange der ikke har gjort det endnu Så subscribe det lige på den her kanal Og så husk, så husk også lige at subscribe på min reaktionskanal Så kan det være at du vinder 200 kroner Så subscribe lige Okay nu skal vi derop Åh oh. oh, Max du er stadig med Nice <laughs> Okay så der Men venner jeg håber at I har en fantastisk dag Og en dejlig, ja, en dejlig weekend Det har jeg i hvert fald Så der så der Åh oh, nej. nej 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 Jeg hader det her parkour her Sådan der og sådan der, og så op der, okay Prøv at se, man kan se, han står deroppe, kunne I se det? Man kan se hans nametag lige der Oh my god, er I klar til, at vi prøver at hoppe ind i hovedet af ham? Det sker lige om lidt, så øh, husk at se hele videoen igennem Sådan der, oh my god, vi er ved at være der Vi er seriøst ved at være der, venner Yes, oh my god Okay, han står lige, vent, han står og kigger ned Øh, uh, what, okay Vi står lige nu ved Emils hus, okay Jeg fik ikke engang brugt kompasset Nå, det kan vi lige så godt uh, bla, smide ud over. Sådan der. Det vi skal gøre nu, det er, at vi skal bare bruge vores enderpads. og så kaste det lige i ansigtet af ham, og så burde vi lande ind i hans hoved. Er I klar på det, venner? Jeg tænker lige, at vi tæller ned, og så bryder vi bare ind, og så skynder vi os at kaste den her andre okay? Er I klar? 3, 2, 1. Uh, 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 uh. Uh, uh. What? Det virkede! Det, yeah. Okay, vi er 100% ind i hans hoved, fordi prøv at kigge alle de her ting her. Okay, jeg, jeg ved ikke, jeg tror det er lige præcis sådan her, jeg havde forestillet mig hans hoved Bortset fra at hjernen den er lidt større end hvad jeg havde troet Fordi jeg troede jo egentlig ikke, at der ville være noget inde i hans hoved Men øh, <laughs> egentlig, prøv se hvor lille hjernen er Det er bare sådan en lille firkant Hjernen burde fylde hele det her sted her Men der er jo god, Ved hvad? Hvor, hvor, hvorfor lader jeg ikke mærke til det som det første? Der er et for inde i hans hoved, der hedder ma Øh, jeg synes det er lidt uhyggeligt nu men alle de her ting på væggen her Er det det han tænker på eller hvad Altså det, det kunne det godt ligne Fordi der er TNT Der er en masse smog Hold da op Der er lighter Okay what Vent, venner, venner, jeg har en genial idé på kigge her. Vi kunne bygge et lille hus inde i hans hoved Fordi, på kigge her, øh, vi laver lige hurtigt en dør Sådan der, okay fordi så har vi altid et sted hvor vi kan bo, og vi kan give øh, med. Kan vi give et øh, et hjem og sådan noget der? Så hvis der vi starter med bare lige hurtigt at bygge her. Bare lige sådan et lille bitte hus, ikke? Øh, det behøver ikke at være større end en der egentlig. Så gør vi sådan der. Yes! Øh. Oh my god, det er genialt det her jo. Hov. Så der. Okay, jeg, jeg tror også at mig er glad for det her. Tror I ikke også det. Så der, prøv at se det engang. Så gør vi øh, sådan, der, sådan der, sådan der, sådan der, sådan der Og så skal vi faktisk bare lige have udfyldt Og så bliver indgangen lige der Prøv at se, allerede, allerede er det jo et mega fint hus Sådan der, og så tager vi selvfølgelig Åh, oh, nej, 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 nej Sådan der, oh my god Det, det er lige præcis sådan der, jeg havde forestillet mig At det var at bo inde i, i hans hoved Altså det, det er fuldstændig sådan her Godt, så gør vi sådan her, stop så Sådan der, super, prøv at kigge her. Hey, vi skal lige have med ind i huset Mæge, kom her, kom her, prøv at kigge her. Sådan der. Kom her, Basse. Du skal lige derind, ikke også, kammerat? Sådan der. Virker det her egentlig? Hallo, gå derind. Gå derind, tykke form. Sådan der. En med kammerat. Nej, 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 du skal ikke ud, du skal ikke ud. Stop så. Stop så. Oh my god, okay, jeg giver op. Du, ved du hvad, så bliver du bare herude. Jeg har faktisk en idé. Nu er der jo lighter over omkring, vi kan og der er cookies, men vigtigst af alt, der er TNT. Sådan der. Så øh, kan vi vide, om han kan mærke noget af det her. Nu, nu, for, nu jeg har jo faktisk lige taget alle af hans tanker. Når det, jeg gør sådan her, så fjerner jeg jo hans tanker. Lige nu, der står jeg inde i et hus. Inde i hans hoved. Altså, det, det er sådan helt, what? Hvad? Hva, hva? <laughs> så øh, det er altså pænt nice, jeg er blevet færdig med huset. Og øh, ja, mægget gider sted. Make, vil du ind nu? Nej, mægget er stadig ikke i huset, så det er det er faktisk lidt, lidt trist over, fordi så er jeg alene Men, jeg tænkte lige, skal vi ikke prøve at bruge lidt tid til måske, bare lige, bare lige lidt Uh, jeg har en idé, vi brænder hans hjerne. Åh oh, nej, Hva, er det dumt, er det dumt Åh oh, nej, det, det var måske lidt dumt Hvad laver jeg, det var måske, au, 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 det var måske ret dumt det der uh. Stop, stop Okay, det der er tilbage af hans hjerne, det kan det kan vi lige så godt hugge. Sådan der, nu har vi fjernet Emil's hjerne Sådan der. Super. <laughs> oh my god. Okay, okay. Ved ved hvad? Jeg er fuldstændig glad nu. Nu gør vi sådan der, ikke også? Og så sætter vi fod til det. Oh nej. Oh nej. Åh. Oh, Åh. Oh, oh. oh nej. wow, det ser vildt ud. Prøv at kigge. Vi kan kigge ud i ingenting her. Jeg synes virkelig også, at I lige skal se min sidste video, fordi der er mange af jer, der ikke har set den nu, så du kan stadig være en af de første til at se den, okay? Det hvor jeg er til frisør i Minecraft, og det går helt galt, at jeg bliver skaldet, og det, der, jeg, jeg ikke mere. Hop ind og se den, okay? I kan klikke på skærmen lige her, for at se den. Klik på skærmen! Altså, så, så er I mega seje. Klik, klik, på, altså, klik lige på skærmen. Klik, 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 klik. Gør det lige, okay? Ellers er der også en link i beskrivelsen, men altså, klik nu lige. Det er bare endnu en nice video, okay? Vi ses. Hej, hej.